Den her video, den kommer med et lidt interessant aspekt på, hvordan du kan se dit liv. Lidt ligesom en klassisk Hollywood-film, underdog-film, eller et computer, PlayStation, Xbox-spil, hvad du nu end plejer at spille på. Så lad os lige prøve at se, hvad mener jeg egentlig med det? I den, hvad kan man sige, hensigt af, at du starter et eller andet sted, og du har noget, du rigtig gerne vil opnå. Det er det klassiske for alle underdog-film. En underdog er en person, som kommer ind, som ikke er, hvad kan man sige, man bliver ikke accepteret af særlig mange, man regnes ikke rigtig for noget, man mangler måske også nogle evner. Man er sådan lidt den der oversete, altså en underdog. Og igennem filmen, der vil underdoggen så blive præsenteret for nogle udfordringer igennem den tidslinje, der nu er i filmen. Og det er fuldstændig det samme som i dit liv. Du sidder lige nu rigtig gerne ved at opnå nogle ting. Det kan være, at du ikke selv føler, at du er god nok. Det kan være, at andre måske tænker, at du ikke rigtig er noget værd osv. Det ved vi jo ikke. Det er også fuldstændig ligegyldigt, hvad andre tænker. Nu er det i forhold til, hvordan du ser dig selv. Det kan være, at du ikke ser dig selv som værende særlig værdig. Det kan være, at du gerne vil udvikle på, det kan være din generthed, det kan være din udadvendthed, det kan være dit datingliv, det kan være din livsstil. Hvad det nu er, du gerne vil overkomme, så har du nogle ting heroppe, som du rigtig gerne vil opnå. Og for at opnå de her ting, så vil du igennem dit liv blive præsenteret for en masse udfordringer. Og det er så dit valg, om du vil tage de her udfordringer op og faktisk kæmpe for det, faktisk grind for det. Det kommer jeg tilbage til lidt senere, hvad grinding det egentlig er. Men om du faktisk vil gøre noget ved det, eller om du vil sige, ah, det er sgu for hårdt det her. Jeg tror, det er bedre, hvis jeg går udenomkring det, så bliver du, by the way, også tilbage i din komfortzone. Og spoiler alert, så sker der ikke en skid. Prøv at forestille dig, hvor dårlig en Hollywood-film det vil være, hvis man så helten komme ind. Han bliver tværet ud i runde 1, i de første 20 minutter af filmen. Og så var resten af filmen bare en lang tudeseance om, hvor han sidder derhjemme og spiser Ben & Jerry's, så ikke har det særligt godt med sig selv. Det vil være en meget, meget dårlig film, som meget, meget få mennesker vil se. Og derfor så handler det om at se de her udfordringer, der kommer på din vej i livet, og så gribe den, altså tage tyren på hornet og sige, jeg skal sgu nok overkomme det her. Og by the way, når du så har overkommet de udfordringer, du sidder med nu, det er også en lidt træls spoiler, men så vil der bare komme nye udfordringer, som faktisk er langt sværere. Men til gengæld, så er du bedre rustet, når din gang kommer, så det bliver nemmere og nemmere og nemmere for dig at takle de her udfordringer. Og når du så gør det, jamen, så vil du også udvikle dig på sigt. Men lad os lige prøve at se, hvordan du altså kan sammenligne dit liv med en film en til en, stort set. Du starter altså relativt langt nede, og langt nede igen der efter, det defineres alt efter, hvad du sidder med af udfordringer i dit liv. Så du starter ret langt nede, men lige pludselig, så sker der et eller andet. Man kan kalde det livsændrende, man kan også bare kalde det ændrende, alt efter hvor jysk man nu er og har jantelov og så videre. Men der sker en stor ændring. Og det er det, der typisk sker i en Hollywood-film, eller bare en film generelt. Det er jo, at helten bliver udfordret, der sker et eller andet stort ændrende, så han eller hun finder ud af, jeg bliver nødt til at kæmpe her, jeg bliver nødt til at gøre noget ved det her, fordi jeg vil ikke længere have det sådan her, eller leve sådan her, eller hvad det nu er udfordringen er. Og så sker der også typisk det, at så møder han eller hun en eller anden, der faktisk hjælper en eller flere, der faktisk hjælper helten eller heldinden her i filmen. Og så bliver der kæmpet, det går rigtig godt, der bliver arbejdet en masse. Så kommer der lige et dyk, det gør der altid i filmen, hvor det går rigtig, rigtig skidt, men så klarer han den op alligevel, fordi han bliver ved. Og det kan jo være lige præcis det samme med dig, at du sidder, og du faktisk har haft det skidt med det ene eller andet punkt i dit liv i en længere periode. Og lige pludselig, jamen det kan være, at det var min YouTube-kanal her, du faldt over. Det kan være, at det er nogle andre YouTube-kanaler, som så er lidt derhen. Who cares? Det handler bare om det her med, at du faktisk kommer ud for et eller andet. Du har måske mødt et eller andet i dit liv, der faktisk kan give dig den her inspiration til at sige, okay, det kunne godt være, at jeg skulle kæmpe for det her, fordi det faktisk er noget, jeg godt kan opnå. Udfordringen kommer nemlig her. Nu nævnte jeg det ord grinding. Jeg kan også godt lide ordet hustle, så vi siger grinding-hustle. Grinding-hustle, det er den scene i filmen, som typisk tager 3-4 minutter, hvor man ser, at de arbejder rigtig, rigtig hårdt på sig selv. Det kan være Rocky, hvor man ser, at han løber, han står tidligt op om morgenen, han æder rå æg. Det kan være Never Back Down, hvor man ser Jake, hedder han i filmen. Han træner lige i 3-4 minutter, og så er han bare kommet i topform, og nu kan han bare alt det, han nu skulle kunne. Og det er der, udfordringen kommer. Det her, det giver os et falsk billede af, at det kan gå så hurtigt. Og det er derfor, vi alle sammen elsker film, fordi det går bare fra 0 til heroppe på møg hurtig vis, som den kære Tony Bunde, han vil sige det. Sådan foregår det bare ikke i livet. Det kan tage en måned, det kan tage 5 måneder, det kan tage 3 år for dig, hvis du alt efter, hvad du gerne vil opnå selvfølgelig, hvor du skal ligge det her grind-hustle-niveau. Og det er her, de fleste de giver op, fordi det kom ikke lige så hurtigt, som jeg håbede. Vi vil have det her instant gratification, vi vil have det her quick fix, vi vil have det her nu. Og så vil vi helst gerne gøre så lidt muligt overhovedet for det. Vi vil gerne bare opnå det med det samme. Men
jeg er ked at sige det. Det er sgu ikke sådan, det hænger sammen. Altså det er igen, hvis du gerne vil komme ned og blive noget større i fitnesscenteret, jamen så tager det ikke kun 3-5 minutter, eller 3-5 dage, eller 3-5 uger, eller 3-5 måneder. Jo, måske 5 måneder, så kan vi godt begynde at se det. Men du bliver nødt til at lægge det arbejde i det, der skal til det. Men hvis du igen ser dit liv som en Hollywoodfilm, og du har fundet et why, og et why, det er altså din grund til at gøre de her ting. Hvis du har fundet et why, der er stærkt nok, så vil du have motivation og inspiration og energien til at køre igennem det her grinding-hustle, den her periode her. Og det er det, der er så svært for mange, det her med at blive ved. Det kan være, at du allerede sådan selv sidder og tænker lige nu, jamen det er faktisk rigtigt nok, Christian. Og jeg har set det hos rigtig mange, jeg har også set det hos mange af dem, som er i mit forløb, at så er man rigtig motiveret i starten, og så er det faktisk ret svært. Men hey, så kommer vi op af igen, hvis du har de rigtige værktøjer og den rigtige support, og du egentlig bare ved, hvad du skal gøre, og der er måske også det, der holder dig en lille smule i ørene. Men hvis og når du kommer igennem den her hustle-periode her, så vil alt dit hårde arbejde, altså hard work pays off, det vil simpelthen være frugt, og så vil du komme ud på den anden side og have det langt federe. Men prøv at der er ikke noget, som er fedt i livet, der kommer let. Men mindre du spiller lotto, det er ren held. Det, vi arbejder ikke på held her, vi arbejder med hårdt arbejde. Og guess what? Det er ikke nemt at udvikle på sig selv. Det er ikke let bare lige at gå ud og ændre sig overhovedet ikke. Hvis du vidste, hvor meget jeg har arbejdet for at blive den, jeg er i dag. Du kan se en video her omkring min egen historie, hvor mange gange jeg blev afvist i byen. Hvor meget selvudvikling jeg måtte lave herop. Hvor mange gange jeg måtte gå ud og gøre nogle ting, som faktisk skubbede mig ud af min komfortzone, og hvor ubehageligt det var. Jeg kan edderbanken love dig for, at det var ubehageligt. Men prøv at, hvis jeg kunne gå fra den person, jeg var, til det, jeg er blevet i dag, og jeg er slet ikke færdig, men hvis jeg kunne det, tror jeg altså også godt, du kan, hvis du bare vil det nok. En anden måde at se tingene på, det er at se dit liv som et computerspil. Du starter ud fra level 0, eller level 1. Du har intet gear, du har ingen skills. Nu snakker vi lidt nørdesprog, jeg er selv kæmpe nørd, så det må vi gerne. Elsker at være nørd. Men du har ingenting. Du skal ud på nogle opgaver, nogle quests, og så får du nogle rewards derfra. Men det tager lang tid at level op. Og lige i starten, der kan det godt være, at det går lidt hurtigt, fordi det er nemt at tilføje i det her tilfælde nogle nye vaner og rutiner i din hverdag. Så du springer lige op til level 10 ret hurtigt. Men så begynder det altså at blive hårdt og svært, fordi nu begynder du at miste motivationen. Og du finder ud af, at det er hårdt at tilegne sig de her nye skills, de her nye evner. Det kan jo være, at du gerne vil i bedre fysisk form. Det kan være, at du gerne vil lære at spille guitar, du gerne vil lære at cykle. Det kan være, at du gerne vil arbejde på dine social skills. Altså, du vil gerne i level 99 inden for dine sociale evner eller dit dating game. Guess what? Så skal vi tilbage til det her hustle mode her. Fordi der er én måde, du kan level op på, og det er at blive ved og blive ved og blive ved. Du kan ikke bare købe en account, hvor der allerede er nogle karakterer, som er level 99. Det kan du ikke gøre i den virkelige verden. Det er kun inde i det her computerspilsverden, du kan gøre det. Men et key point, et key takeaway, som du virkelig skal tage med dig her fra videoen, det er, du skal være okay med at sige, jeg skal starte fra level 0. Det er helt okay at starte ned, uanset hvor gammel du er, hvor meget lort du har været ude for i livet, og hvad din nuværende livssituation er. Det er okay at starte fra level 0, men du bliver nødt til at sige crush dit ego. Altså, kør dit ego i kælderen og så sige, okay, jeg er åben. Jeg er åben over for alt nyt, og jeg vil gøre alt det, jeg overhovedet kan, og jeg vil blive ved. Men det er det, der er så svært, det her med at kunne blive ved, det er jo, man godt klar over. Men hvis ikke du starter med at indrømme over for dig selv, der er nogle områder, som jeg skal arbejde på her, jamen, så kommer du ikke særlig langt. Og hey, det kan være, du sidder og tænker, jamen for fanden, mand, altså, jeg vil virkelig gerne det her, og jeg kan godt se, hvad du mener med det her med både at sætte det op som en film og et spil, men det er bare rigtig, rigtig svært at komme i gang, for jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre eller hvor jeg skal starte, og det er lige præcis derfor, at jeg har lavet mit selvværd og livsstilsforløb. Du har sikkert hørt om det før, men hvor alting altså er sat op step by step. Vi starter med dig selv, vi starter med dit mindset, dine vaner og rutiner. Vi starter altså i dit inner game, og så udvikler vi lige så stille, så kommer vi ud til udseende, tøj, stil, kropssprog, stemme, føring, og hvordan du kommer ud og møder flere mennesker og får mere indhold ind i dit liv. Og så til sidst, den tredje gode kasse derovre, det er jo selvfølgelig alt det her om dating og kvinder, og hvordan man flirter, hvad skal man gøre, hvad skal man sige, alt omkring online dating. Det her, det er altså step by step sat op til, at du bare kan implementere det i dit liv. Så du lige så stille og roligt, med min hjælp selvfølgelig, kan gå fra level 0, og op til det level, du nu gerne vil, og det stopper selvfølgelig ikke der. Men det er simpelthen sat op, så du skal bare læne tilbage, du skal bare trykke play, og så skal du bare udføre. Så hvis du tænker, at det måske kunne hjælpe dig, så kan du gå ned på linket hernede og book en gratis snak med mig, så kan vi tage en snak om, hvor er dit level 0? Hvad vil du gerne opnå? Hvad vil du egentlig gerne? Jamen, altså, hvordan kan du blive ved og ved og ved? Det er det her med motivation og få nogle
der hjælper dig lidt, der skubber dig, når det er nødvendigt, og som selvfølgelig også lige rykker dig lidt i ørene, når det nu også er nødvendigt. Så prøv lige at spørge dig selv, jamen kan du opnå alt det her, du rigtig gerne vil på egen hånd? Har du måske prøvet før, hvor det ikke gik, og hvad gik egentlig galt der? Var det fordi, du ikke vidste, hvad du skulle gøre, eller jamen, hvor du skulle starte, eller hvordan du skulle kunne blive ved? Du mistede måske motivationen. Og to, kunne det være, at du har brug for hjælp, for det er helt okay? Igen. Hop ned på linket hernede og book en gratis snak med mig. Og ellers så håber jeg, at den her video den har givet dig noget rigtig, rigtig godt. Lidt til stof til eftertanke. Og ellers, jamen, så ses vi bare i næste video.